Er jeg klar? Ja. Jeg er ultra sådan om 2 sekunder. Åh, jeg fik lige 4. Holy shit, Jens, Jens! Jeg er sund. Det var fucking play after game, det der. Jo, tror jeg. Hvor er det, hvor lå den hen? Oh my god. Play of the game, right there. Nej, så er det fucking joke, man. Det har nok gået en hård triple kill eller sådan noget. Ja, det der var en ult, der var for triple. Broken ass ult.